Lad mig fortælle dig lidt omkring webshop som VVS-virksomhed. Skal du have en webshop? Det er slet ikke sikkert. Det kommer an på, hvad det er for nogle ting, du sælger. Hvad det er for en målgruppe, du sælger til. Er det typisk det, at du er ude og udføre VVS, så er det ikke sikkert, at en webshop er optimal for dig. Men er det ofte, at I har en masse arbejde omkring det med at få solgt en masse produkter, og I rent faktisk måske også sælger varmepumper eller andre ting, så kan det være en god idé at kombinere jeres hjemmeside med en webshop. Det er nogle af de ting, som vi kan rådgive jer omkring. For vi kender VVS-branchen, vi kender jeres fagtermer, og vi har en stor erfaring med andre VVS-virksomheder, hvor vi har arbejdet rigtig meget med. Så derfor overvej webshop og kombinere det med jeres hjemmeside. Tag fat i os, så vi kan give jer noget rådgivning omkring, om det giver mening lige præcis for jer.